Hej mine damer og herrer. I dag så skal I se en 10-årig pige, der hedder Cecilie, som der skal spise 3 chilier, og de er mega stærke. Her kommer hun, mine damer og herrer. Det bliver slet ikke sjovt. Jeg har i hvert fald noget mælk her, og noget vand. Vi kan starte med at tage noget vand. Og så det her. Bedst hvis det er sødmælk. Vi kan starte med den her chili. Det er ikke den stærkeste, tror jeg. Er det det? Det ved jeg ikke. Så mange kanner der i. Drøs, mand. Der har den nu. Nu er det en. Det er en. Kom noget vand igen. Hvorfor filmer du dernede? Så vil jeg se dem. Skal vi tage den her? Så tager vi lige det her ind, og så tager vi også lige det her, fordi det er ikke det rigtige, vel? Nå. Er I klar? Det må være stærke. Det er den anden. Den er bare den allerstærkeste. Så er den med lille, så den er altså meget stærk. Det tror jeg ikke på. Hvad? At den er så stærk, når den er så lille. Fuck! Den er stærk. Må vi se alle kernerne? Og min mor. Den er fuld af kerner. Mit øje. Skal jeg spise den her hele? Ja. Ej, den tunge er helt orange. Sige. Du er rød i hovedet. Du spiner jo. Prøv at se bakken. Den er ikke beskidt af alt det. Fuck! Læg mærke til den smund. Der er en kerne på den. Den er der stadigvæk. En tunge. Hej hej! Kan I se mig? Ja. Wow! Skal vi prøve at give hende en til? Nej, ikke en til. Er de små? Vent, jeg siger lige hej hej.